I den her video, der vil jeg vise, hvordan vi starter op på Technicolor Tote Bag fra Petit Knit. Og den her opskrift, den starter jo med Judys magiske opslag. Så hvis du ikke kender det opslag, så skal du gå ind og se den video, jeg har lavet specifikt på det. Der forklarer jeg det super skarpt. Så i den her video, der vil jeg ligesom vise, hvordan vi kommer videre, efter vi har slået op. Jeg har allieret mig med en 100 cm rundpind. Jeg kunne også godt slå op over 2 pinde, men den her lange rundpind er fint til opstarten på den her taske. Så jeg har mit garn her, og så begynder jeg bare at slå masker op, og så viser jeg, hvordan vi kommer videre efter opslaget. Og det var den sidste maske, jeg skulle slå op. Jeg slutter på den pind, jeg også startede på, fordi vi jo slår et ulige antal masker op. Nu har jeg min garnende her øverst. Den lægger jeg lige ind over det arbejdende garn. Sådan der. Så er der altså ikke noget, der løber fra os. Og så har jeg altså mine masker slået op her. Og det er bunden af vores taske. Så vi skal simpelthen strikke rundt over de her masker. Og hvis vi lige kigger her, så det her, det er retsiden. Og hvis vi vender rundt, så kan vi se, at det her, det er vrangsiden. Så nu vender jeg lige om her igen og holder min pinde, ligesom jeg havde dem før. Og så skal vi i gang med at strikke rundt over de her masker. Så jeg vender lige rundt. Sådan der. Og så trækker jeg den nederste pind ud. Og så skal vi simpelthen bare begynde at strikke det her vævestrik. Og på den første omgang, så strikker vi en ret. Sådan der. Og når jeg lige har strikket den, så kan jeg godt lige sætte en markør i her, sådan så at den her omgangsstart ikke smutter for mig. Sådan der, så har jeg styr på den. Så det var en ret, og så skal jeg tage en maske løst af med garnet foran arbejdet. Så der tager jeg min højre pind ind bag garnet, går ind i den næste maske fra højre mod venstre, og løfter den af og tilbage med garnet. Så hvis vi kigger nu, så ligger garnet foran masken her. Og det er de to, jeg gentager, så en ret, og en løst af med garnet foran arbejdet. Og sådan fortsætter jeg bare ned her. Når vi så kommer ned her i slutningen af den ene side af de her masker her, så skal vi altså lige huske, hvad vi slutter på. Vi slutter på en ret nu, og så skal vi fortsætte rundt her over den anden halvdel af de her masker. Så jeg vender lige her og trækker den øverste halvdel masker ind på pinden. Sådan her. Trækker den nederste ud. Og jeg prøver lige at samle mit arbejde lidt. Sådan der. Så fat i mit garn igen. Og jeg er stadigvæk retsiden mod mig og har lige strikket den side herover. Og jeg sluttede jo med en ret, så jeg skal altså starte med en løs af med garnet foran arbejdet, tilbage med garnet og ret. Og så strikker jeg den sidste halvdel masker her. Så har jeg næsten strikket den sidste halvdel af maskerne her. Jeg slutter på en ret, ligesom jeg startede på, fordi vi jo har et ulige antal masker. Så nu har jeg været hele vejen rundt en gang, så nu skal jeg til anden omgang. Jeg vender det rundt igen, har stadigvæk retsiden mod mig, og trækker de øverste masker her ind på pinden. Nogle gange er det lidt nemmere, hvis man lige trækker den nederste ud. Sådan der, så er der mere plads. Og skal jeg lige have fat i den rigtige ende garn her. Den var der. Og på anden omgang i det her vævestrik, der starter vi bare omvendt. Vi startede med en ret før, så den her gang der starter vi med en løst af med garnet foran arbejdet. En ret, løst af med garnet foran arbejdet. Og sådan fortsætter jeg simpelthen bare med at strikke rundt over de her masker. Og når mit arbejde så er blevet sådan en 6-7 cm, så kan jeg altså sætte det på en rundpind på 60 cm, og så kan jeg bare strikke rundt, uden at skulle lave det her magic loop.